syg nok. Der findes zombievenner. Altså ikke ligesom dem her, men desværre som dem her. Velkommen til Kensington i USA. En by, hvor gaderne det er fuldstændig fyldt med vandrende zombier. Et sted, hvor mørket det synes at have overtaget lyset, og hvor nogen har døbt det som helvede på jord. Der hersker en lovløshed, der er så vild, at det næsten er ufatteligt. Det er sørgeligt, det er hjerteskærende, men mest af alt, det er virkeligheden. På sociale medier så har det fået det dystre kaldenavn Zombieland. Og det er faktisk sådan, at politiet er i et desperat forsøg på at genoprette ordenen, og derfor så patruljerer de i militærbiler, som om de var i en eller anden form for krigszone. Men hvad er det, der driver den her apokalyptiske scene? Det er et stof, som kaldes Trang. Det er en dødelig cocktail af opioider og hestebedøvelse, der forvandler de her mennesker til skygger af sig selv, altså til zombier. Men hvorfor er det så vigtigt at forstå det her? Jamen, fordi bag hvert par tomme øjne, bag hver zombielignende skikkelse, jamen der er der faktisk en historie. En historie om en person, der engang, ligesom dig, havde drømme, ligesom dig havde håb og kærlighed i deres liv. Stofferne, de tager altså ikke kun livet af dem, den stjæler også deres sjæl og deres identitet og deres vilje til at leve. Det her, det er en påmindelse om, at vi alle er sårbare, og at livets valg kan have meget dybdegående konsekvenser. Så prøv lige at huske på den her video, hvis du står og overvejer at prøve stoffer. For det kan være, at du rejser et sted hen, hvor der ikke tilbydes dig en returbillet. Og nu ved jeg godt, der er nogen, der siger, ja, men det her det er USA. Men venner, når i alverden har noget, der er populært i USA, ikke fundet sin vej til Danmark